Jeg vil så lave beviset for kosinusrelationerne, og derved vil jeg benytte a i anden, altså Pythagoras, som er a i anden plus b i anden lige med c i anden. For at gøre det, har jeg delt den op i to trekanter her, hvor vi har to trekanter, så det her det må være siden a, det må være siden c, den her det må være siden b, og vinklen her kalder jeg h. Og det vil så sige, hvis jeg lad os sige, jeg kalder den her x, den ved jeg ikke hvad er, men hele stykket må så være b, eller det her stykke må så være b minus x. Her kan jeg så regne ud, at hvis jeg tager en katete, har min katete ved at bruge siden h, der her, så det vil sige h i anden er lige med hypotenusen c i anden minus den anden katete, som hedder b minus x i anden. Yes. Den anden trekant, grund til at jeg kan bruge h, det er fordi det er den eneste side, hvor at begge trekanter har den samme side. Så her ser jeg også h i anden, og lige med hypotenusen, som er a i anden minus x i anden. Og da h i anden er lige med h i anden, så kan vi sætte dem lige med hinanden, og det bliver c i anden minus b minus x i anden er lige med a i anden minus x i anden. Og den her vil jeg så gerne flytte over på den anden side, og det kan jeg gøre ved at plus bx på begge sider, så får jeg fyldet c. Så vi siger plus b minus x i anden, og der skal vi stå i anden, yes, sådan der. Og så er den her fjernet. Det her plus b minus x i anden kan jeg så reducere, så får jeg c i anden lige med a i anden minus x i anden plus b i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt, som er 2bx. X, den er her, i den her side, og ved at bruge cosinus, altså den hosliggende divideret med hypotenusen, altså, så kan jeg så isolere x, så den vil jeg bruge, og så vil jeg sige cos til c, fordi det er der den hosliggende katete, lige med hypotenusen